Joel Rayburn. Hej. Det er blevet den 7. december, og øhm, det har været jul i en uge, så derfor så har jeg faktisk bare gået og tænkt på, hvad er kærlighed egentlig for dig? Jeg tror, jeg har gået og tænkt herhjemme, sådan, fordi jeg selv skal være morlig om lidt, at hvad betyder det der med kærlighed egentlig? Lad os lige have en god snak om det senere. Det kunne jeg godt lige bruge. Vi ses. Hej. Så du vil gerne vide, hvad kærligheden er. Men jeg glæder også til at se den lille nye, når den kommer. Ja, yeah. Så bliver det kærligheden om igen. Og det, det er det, den. der er spændende med kærlighed, ja? At den bare opstår, når man bliver grebet af noget. Det er bare noget, som totalt overtager og overstyrer alt, ikke? Man er bare helt vild med det. At det. Så kan man ikke have næsten andet i, i tankerne end, end det. Fuldstændig. Og man bare brænder for det helt vildt, ikke? Og sådan en kærlighed, det er også noget, man slet ikke kan forestille sig nogle gange. Jeg kan ikke forestille mig den kærlighed, jeg skal møde lige på den anden side af jul. Ja, nemlig. Fordi det er så stort. Det er stort. Altså man kan slet ikke sådan... Det er svært at koge ned til, ja. noget, hvad kærlighed faktisk er. Ja, ja. Men, Men også der gerne ville, ville høre, at vi lige skulle snakke om, hvad det egentlig er for noget. Fordi det kan blive så... Det kan blive lidt fluffy. Jo, jo, det kan det. Og det er ikke, hvad Hollywood siger, det er. Kærligheden, kærligheden er essensen i livet. Kærligheden er fundamentet i livet. Det er det, vi, vi bygger livet på, ikke? Øhm, det det. Og det er ikke et spørgsmål om, om, om man vil det eller ej. Det gør alle mennesker. Fordi kærligheden er det, der driver os. Så hvad er det, der driver dig? Hvad er det, du er optaget af? Hvad er det, du brænder for, ikke? Det er det, du elsker. Det er kærligheden i dig. Og den nemmeste måde at finde ud af, hvad det er, du elsker, det er at kigge på, hvor ligger jeg min penge hen? Ikke? Fordi øh, du lægger din penge der, med det, du holder mest af og det, du elsker, ikke? Så, det er så, faktisk en rigtig god pointe. For, for mig, så er det familie, ikke? Mm. Jeg, har ikke noget, jeg har ikke noget selv. Alt, alt jeg får fat i, det går så til familien, ikke? Fordi der er intet, der er mere vigtigt for mig end familie, ikke? Um, men, men andre... Folk har det på andre måder, og desværre, der er nogen, der har en kærlighed for noget, der er destruktivt, ikke? Noget, som udlægger tingene. Men det er det, det driver dem. Det er det, det vil. Ja. Og det kan godt være, at vi kan have en snak om, er det rigtigt eller forkert? Men det er ikke så meget det, der er væsentligt. Det, der er væsentligt, er, hvor ligger de i deres kærlighed? Ik? Hvad er det, der sluger af deres penge? Hvad er det, der sluger deres tid? Deres opmærksomhed? Er det noget, der bygger mig op? eller er det noget, Og det er det, der er lidt vildt med kærlighed, fordi det kan være så smukt og fantastisk netop, ja. som vi snakker om, men det kan jo også være noget af det mest sårbare og ja, destruktivt, det, der gør blind. Ja. Kærlighed gør Jamen. blind. Altså, det, det er en klassiker. Det, det. Det var det. Og det er jo også virkelig. Og jeg tror derfor, jeg har tænkt over det. Fordi den kærlighed indebærer bare så mange sider. Ja, men, kan, men lad mig spørge dig: Kan man have kærlighed til hvad som helst? Hvad så er der forskel med kærligheden for dig? Til din mand, din familie, til dine venner? Ja, jamen jeg tror faktisk, at jeg vil dele kærlighed op sådan. Mm. Altså, jeg har ligesom en kærlighed til min mand, som er noget for sig. Det vi har sammen, det bånd, som mig og ham deler. Og så har jeg en kærlighed til min familie. Og så til mine venner, og det er ligesom et, et træplansniveau af kærlighed, synes jeg, hvor jeg deler ud forskelligt, hvor jeg giver noget forskelligt af mig selv. Jeg giver jo langt mere til Rasmus, end jeg vil gøre til mine venner, i forhold til tanker og refleksion og altså det hele. Jo, men på den anden side, så, så skal dine venner også have den oplevelse, at, øh, at du har dem i fokus, når I er sammen, ikke? at du er villig til at give dig selv til noget. At de, at de har den oplevelse af, at hey, jeg har din opmærksomhed. Du er interesseret i mig. Du brænder for mig. ikke Du vil også bruge tid på mig. Og jeg synes, det er vigtigt. Så ja, det tror jeg, du har ret, men jeg, jeg tror, jeg vil se det mere som at have, at have Jesus i centrum af livet og have alt det rundt omkring mig i stedet for en prioriteringsliste. Dem kan jeg ikke lide. Nej. Fordi hvordan kan jeg, hvordan kan jeg elske min min hustru mere, end jeg elsker mine børn, og hvordan kan jeg elske mine børn mere, end jeg elsker min hustru, ikke? Og det, det, er bare, det er bare det, som er, ja, men hvorfor skal jeg det? Hvis jeg har Jesus i centrum af livet, så kan jeg, så kan jeg elske alle dem omkring mig. På den måde, det har brug for det. Men så kan jeg give min kærlighed til, al til alle, ikke? Og det synes jeg er spændende med livet. Men ja, spændende. Altså nu tænker jeg jo også især, fordi jeg jo selv får en datter lige om lidt. Mm. Og der bliver jo heller ikke nogen, Prioritering af Rasmus eller hende. De bliver, jo, de bliver jo bare mit hjerte til sammen. Ja, nemlig. det altså, kan de bliver ikke. jo det, jeg lever for og op for hver morgen. Og sådan har de det også med menigheden. Ja. Ikke? Når jeg er sammen med menigheden og jeg, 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 jeg taler med menighedsmedlemmer og så og vi har vi har samtaler et eller andet andet, så er jeg 100% til stede. Mm. Men det er bare ved underligt fantastisk at ved, at det kan jeg, fordi der er nok. Og det er måske det, som folk er øh, misforstår med kærligheden, ikke at at kærligheden der er ikke nogen grænse. Jo mere du jo, du giver, jo mere er det. Mm. Og hvis man er fuld 100 til stede, når man giver kærligheden, så er det rigeligt til Rasmus og pigen når hun kommer og familie ja, og venner og overfloden. Og jeg elsker faktisk den der man siger altså hjem er hvor hjertet er. Ja. Og det er jo også det der med at hvis man giver sit hjerte og giver alt hvad man har i den relation, man nu er i, ja. så vil man jo også føle sig hjemme. Nemlig. Og så det der, man har, det, der, man, man har det allerbedst, man er ja. tryg, man har det godt, man har det sjovt, man er sig selv. Ja. Altså det der, man kan, kan blomstre og ligesom sprede vingerne på en eller anden måde. Kærligheden er virkelig livets vej. Ikke? Jo. Og det er det, vi fejrer. Jesus kom, og han er kærligheden selv. Og han siger jo, at jeg er kommet for at give liv, og liv i overflod. Mm. Så jeg synes, at i den her juletid, vi skal bare her kærlighed og have det i overflod. Helt sikkert, og have det som et godt forbillede. Han gav det hele. Yes. Så det kan vi også gøre til dem omkring os. Det kan. Vi. Det vil jeg i hvert fald gøre til min lille pige.